rigtig dejligt. Og ligger for en tan måske. Tan bare. Hvor lang tid var han der? Nå, nu vil jeg gerne ned. Mor, kan du lige hjælpe med at få mig ned? Nej, du kommer op, kan du også komme ned. Helt seriøst. Nå, men lad mig i det mindste lige holde i prøjler. Ej, nu skal jeg ned og hente den. Ja. Eddie? Kan du hjælpe med at komme ned, Eddie? Please? Please, Eddie? Please? Hjælp mig på det. Okay. Altså, så ignorerer mig bare. Hvem er det? Mor, vi har en tyv! Mor! Mor, hey! Hey! Au! Mit ben! Stop det! Jeg finder det lille svin. Hvor kan det svin godt handle om? Hey! Kom her! Mit ben! Mor! Den tyv! Han var ikke der. Vent! Jeg synes, jeg hører noget. Shit! En bil. Jeg kan ikke lave andet end Er du okay med mig? Jeg tror, jeg nævner, du er det. Jeg synes, mor, hvorfor gider du ikke hjælpe? Også dig, Eddie. Det er så idiotisk, det her liv. Oj, kæmper, mand.